kun for de, som vil bevares i vor tid fra LAODIKA menighedens religiøse bedrag. Og som vil med Philadelphia menigheden i BORTRYKKELSEN til møde med Jesus i sky, vil bevares ved profetiens ord. Alt er åbenbaret profetisk. De syv menighedsbreve i åbenbaringsbogen slutter med citatet, den, som har øre, han hører, hvad ånden siger til menighederne. Sal 74-9, hvor tegn, dem ser vi ikke. Profeter findes ej mere, hvor længe, ved ingen af os. Det var Israels situation en stor del af deres historie. Er det også menighedens historie? Gud talte til Israel. Men ingen profet hørte, for der var ingen. Gud taler også til menigheden, men har vi profeter, der hører? Mat 1:6-1:3, farisæerne og saddukæerne kom nu til ham. For at sætte ham på prøve bad de ham vise dem et tegn fra himlen. Men han svarede og sagde til dem, om aftenen siger I, det bliver smukt vejr, til himlen er rød, og om morgenen. I dag bliver det uroligt vejr, til himlen er rød og mørk. Himmelens udseende forstår I at tyde, tidernes tegn derimod ikke. Jeg vil prøve her bare antydningsvis at påpege, hvad ånden siger til menighederne i dag. Jeg tror, at Jesus kan sige det samme til menighederne i dag. Vi kan tyde de jordiske ting, men de himmelske tegn ser vi ikke. Og dog er tegnene, som er åbenbaret i Guds ord lige omkring os. Gud har åbenbaret tegn i sit ord på forhånd blandt folkeslagene, i naturen, i Israel og i menigheden. Det står alt sammen profetisk skrevet. Tegn blandt folkeslagene, Mat 2:4-6-8, I skal komme til at høre krigslarm og krigsrygter. Se til, at I ikke lader jer skræmme, til det må komme således. Dog, det er endnu ikke enden. Ti folk skal rejse sig mod folk, og rige mod rige, og der skal være hungersnød og jordskælv både her og der. Men alt det er kun veernes begyndelse. Luk 17:26-30, og som det gik i Noas dage. Således skal det også gå i menneskesønnens dage, de spiste, drak, tog til ægte, blev bortgiftet lige til den dag, da Noa gik ind i arken og syndfloden kom og ødelagde dem alle. Luk 17:28-30, som det gik til i Lots dage, de spiste og drak, købte og solgte, plantede og byggede, og på den dag, da Lot gik ud af Sodoma, regnede ild og svovl ned fra himlen og ødelagde alle på samme måde, skal det gå den dag, da menneskesønnen åbenbares. Mat 24:11-13, og mange falske profeter skal fremstå og føre mange vild. Og fordi lovløsheden tager overhånd, vil kærligheden blive kold hos de fleste. Men den, som holder ud ind til enden, han skal frelses. Ja, men gælder det vor tid lige med de sidste tider? 2 Tim. 3:1-7, her får vi en god belæring om tidssituationen i vor tid. Da Jesus udtalte dette, var Romerriget et verdensrige med mange lande under sit herredømme. Land mod land og folk mod folk var ikke muligt, det ville føre til Romerrigets fald ved borgerkrig, så den profeti gælder senere tider. Hungersnød og jordskælv samtidig med de spiste og drak. Købte og solgte, plantede og byggede. Det er jo vores verdens situation nu, vi lever i kontrasternes tid. Nogle steder har de hungersnød, andre steder lever de i overflod. Krigsrygter og krige hører vi jo om igen og igen. Jordskælv sker jo næsten dagligt et eller andet sted. Lovløshed, uretfærdighed, og så videre. Kender vi, det tager jo til i vor tid. Den politiske magt sættes ud af funktion, kapitalen overtager magten, men ser vi det?
Nyrup sagde, 25 firmaer styrer verdenshandlen. Kunne Israel høre om, hvad der skete hele verden over på Jesu tid? Nej, der måtte en verdenspresse og fjernsyn til, så vi kunne følge med i, hvad der sker over hele jorden på en gang. Det kan vi i vore dage. Tegn i naturen, 1 Mos 1-26, derpå sagde Gud. Lad os gøre mennesker i vort billede, så det ligner os, til at herske over havets fisk og himlens fugle, kvæget og alle vildtlevende dyr på jorden og alt kryb. Der kryber på jorden. Mennesket fik ansvar for hele naturen og alt levende. De skulle forvalte det til alles bedste, både natur og alt levende og selvfølgelig til eget bedste. Men gjorde de så det? Åb, 11-18, folkeslagene vredes, men nu er din vredes dag kommet og den tid, da de døde skal dømmes, og lønnen gives dine tjenere, profeterne, og de hellige og dem, som frygter dit navn. Både små og store, og da de, der lægger jorden øde, selv skal ødelægges. Ja, sådan gik det med at forvalte jorden. Luk 21:25-26, og der skal ske tegn i sol og måne og stjerner. Og på jorden skal folkene ængstes i rådvildhed over havets og brændingens brusen. Mennesker skal dunde af rædsel og gro for det, som kommer over jorderige. 10 Himlens kræfter skal rystes. Her står på grundsproget, kræfter, dynamis og uraneren, man laver atombomber af uran, lidt at tænke over. Klimaforandringerne er vi nok selv skyld i. Sak 14-17, og der som nogle af jordens slægter ikke drager op til Jerusalem for at tilbede kongen, herskares herre, skal der ikke falde regn hos dem. Her vises frem til 1000 års rige. Men det jeg vil påpege er, at naturen reagerer på vores gudsdyrkelse. Åb 16-18, og der kom lyn og buller og tordenskrald, og der blev et stort jordskælv, som der ikke har været mage til, siden der kom mennesker på jorden, så stort og vældigt var det jordskælv. I kan selv læse videre. Men det jeg vil påvise er, at naturen gør oprør mod menneskers ugudelighed. Jordskælv, cykloner, storm, vulkanske bølger og så videre. Det er et udslag af det hemmelighedsfulde sammenspil, der er imellem naturen og mennesket og dets gudsforhold. Tegn i Israel, S 3:6-8:1-2 og i Israels bjerge. Skal skyde grene og bære frugt for mit folk Israel, til de skal snart komme hjem. 10 Se, jeg kommer og vender mig til eder, og I skal dyrkes og tilsås, jeg gør mennesker, alt Israels hus. Mangfoldige på eder, byerne skal bebos og ruinerne genopbygges, jeg gør mennesker og dyr mangfoldige på eder, ja de skal blive mangfoldige og frugtbare. Jeg lader eder bebos som i fordums tider og gør det bedre for eder end i fortiden, og I skal kende, at jeg er Herren. Amos 9:1-4:1-5, der vender jeg mit folk Israels skæbne. De skal bygge de ødelagte byer og bo deri, de skal plante vingårde og drikke vinen, anlægge haver og spise frugten. Jeg planter dem i deres jord, og de skal aldrig mere rykkes op af deres jord. Som jeg gav dem, siger Herren din Gud, Israel er blevet rykket op flere gange, men denne gang skal de aldrig mere rykkes op. De blev plantet for sidste gang i 1948. Indtil da havde det ikke regnet i Israel i flere hundrede år, men så snart Israel kom hjem begyndte det at regne igen, så de kunne dyrke jorden. Her ser vi igen sammenspillet mellem natur og folket. Sak 2-16, og Herren tager Juda til arvelod og den hellige jord og udvælger atter Jerusalem. I 1948 skete dette bogstaveligt.
Juda er hans arvelod, det er jøderne, navnet jøde kommer af Judas stamme. Det gælder ikke tistamme folket, de kommer senere. Den hellige jord er Israels land, og Jerusalem er Israels hovedstad. Vi ser det i vor tid. Det profetiske ord sker lige omkring os. Sagt 12-3, på hin dag gør jeg Jerusalem til løftesten for alle folkeslag, enhver, som løfter den, skal rive sig på den. Og alle jordens folk skal samle sig imod det. Det er jo hvad vi ser i vor tid. Alle jordens folk skal være imod Jerusalem. Byen bliver en tumleskål, står der også. En tumling er en mand, der er rund i bunden, og hver gang man pærer til den, rejser den sig op igen. Sak 14-12-13, men dette skal være den plage, Herren lader ramme alle de folkeslag, som drager i leding mod Jerusalem, han lader kødet rådne på dem i levende live. Øjnene rådner i deres øjenhuler og tungen i deres mund. Er det stråler fra et atomangreb? På hin dag skal en vældig Herrens rædsel opstå iblandt dem. Så de griber fattige og løfter hånd mod hver andre. Er det ikke det, vi ser i dag? Israels fjender er i indbyrdes krig i stedet for at samles om krig mod Israel, det som de alle ønsker. Det profetiske ord sker lige omkring os. Tegn i menigheden, mat 6-23 bits, hvis nu det lys, der er i dig, er mørke, hvor stor bliver så ikke mørket? Sådan gik det med Israel. Hvordan vil det så gå med menigheden? Åb 1-1-9-2-0, så skriv da ned, hvad du har set, både det, som er, og det, som siden skal ske. Dette er hemmeligheden om de 7 stjerner. Som du så i min højre hånd, og de 7 guldlysestager, de 7 stjerner er de 7 menigheders engle, og de 7 lysestager er de 7 menigheder, det du har set, det som er og det som skal komme. Det er åbenbaret profeti og den, som har ører, han hører, hvad ånden siger til menighederne. Hedningerne tog imod lyset, det sande lys Jesus Kristus, de blev den lysestage. Som skulle bære det profetiske lys frem i verden. Menigheden er altså en profetisk lampe, som skal bære det profetiske ord frem. 2 Pet 1:1-9:2-1, og nu står det profetiske ord så meget fastere for os. Det gør I vel i at agte på som et lys, der skinner på et mørkt sted, indtil dagen gryer og morgenstjernen oprinder i jeres hjerter. Og dette skal I først og fremmest vide. At ingen profeti i skriften lader sig tyde egenmægtigt. Ti aldrig er nogen profeti fremgået af menneskers vilje, men drevet af Helligånden udtalte mennesker. Hvad de fik fra Gud. Altså kan vi ikke rive nogen profetiske vers ud af deres sammenhænge, men må se alt i en sammenhæng forklaret af Helligånden. Hvad taler den profetiske ånd om denne lysestage? Menigheden. Vi vil begynde med den sidste menighed og dens tilstand i vor tid. Vi kunne sige så meget andet, men lad os se på det, som Herren taler til os for, at vi må blive advaret og frelst. Åb 3-2-0-2-1, se, jeg står for døren og banker, om nogen hører min røst og åbner døren, da vil jeg gå ind til ham og holde nadver med ham, og han med mig. Den, der sejrer. Ham vil jeg lade sidde sammen med mig på min trone, ligesom også jeg har sejret og taget sæde hos min far på hans trone. Det gik ikke så godt med denne lysestage. Som profetisk skulle oplyse verden om kommende ting. Hvad manglede de? Åb 3-18, derfor råder jeg dig til hos mig at købe guld, lutret i ild, så du kan be liv, rig og hvide klæder at iføre dig, så din nøgenheds skam ikke skal blive åbenbar, og øjensalve til at salve dine øjne med, så du kan se. Jesus taler også til denne menighed om lunkenhed. Den er hverken varm eller kold.
1 Tim 4, 1, 2, men ånden siger med klare ord, at i de sidste tider skal nogen falde fra troen, i det de lytter til forførende ånder og dæmoners lærdomme. Forledte dertil af hykleri hos løgnelærere, som er brændemærket i deres egen samvittighed, dette er situationen i den sidste menighed og i den sidste tid. Det er profetisk forudsagt. De mangler guld lutret i ild lig med den prøvede tro. Hvide klæder, at I fører sig lig med retfærdighedsgerninger, altså at leve i Kristi retfærdighed og ikke i sin egen retfærdighed, selvretfærdighed. Salvede øjne lig med profetisk lys. Hvordan fungerer det så i menigheden i dag? Bibelens autoritet nedbrydes, Jesu guddom fornægtes, hans synd frihed reduceres til menneskelig godhed. Hans forsoningsdød bliver fortolket til martyrdød, i stedet for forsoningsoffer, hans opstandelse bliver bortforklaret, hans genkomst bliver latterliggjort i vantro. Menighedens møde med ham i skyen før den store trængsel kaldes for falsk lære. Dette er frafaldet, som omtales profetisk i Bibelen. 2 tes. 2-3. Lad ingen vildlede jer på nogen måde. Først må jo frafaldet komme, og lovløshedens menneske, for Tabelsens søn, åbenbares. 1 Kor. 15:51-52. Se, jeg siger jer en hemmelighed, vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles. I et nu, i et øjeblik, når den sidste basun lyder, 10 basunen skal lyde, og de døde skal opstå uforkrænkelige. Og der skal vi forvandles. Der er nogen, der bliver bevaret til en bortrykkelse til møde med Jesus i skyen midt i alt dette frafald, det er de med profetiske øjne. De ser og holder fast ved Guds ord. De hedder Philadelphia, det betyder broderkærlighed. Den menighed lever side om side med den frafaldne Laodikea menighed ind til det øjeblik atomo, hvor Philadelphia menigheden bortrykkes for at møde Jesus i skyen. Så lades den vantro religiøse Laodikea menighed tilbage til antikrist og den store trængsel. Laodikea betyder folkestyre lig med demokrati lig med flertalsbeslutning i modsætning til teokrati, som betyder Guds styre. Det kommer fra det græske ord theos lig med Gud og kratia lig med styre. Angående Philadelphia så fortsætter Gud sådan, 3:8, jeg kender dine gerninger. Se, jeg har stillet dig foran en åben dør, som ingen kan lukke, ti vel er din kraft kun liden. Men du har holdt fast ved mit ord og ikke fornægtet mit navn, men du har holdt fast ved mit ord og ikke fornægtet mit navn. At holde fast ved hans ord er det profetiske ord. 19-10, og jeg kastede mig ned for hans fødder for at tilbede ham, men han siger til mig, gør det ikke. Jeg er din medtjener og dine brødres, som bevarer Jesu vidnesbyrd, Gud skal du tilbede. 10 Jesu vidnesbyrd er profetiens ånd. Der stod, som bevarer Jesu vidnesbyrd, gør vi det? Hvad er Jesu vidnesbyrd? Der stod, at det er profetiens ånd, har vi, du og jeg, det profetiske lys. Så vi kan afsløre de falske profeter i deres forkyndelse og kan vi i ånden leve i længslen efter hans komme. 1 Jo 3:2-3, I elskede, nu er vi Guds børn, og det er endnu ikke åbenbaret, hvad vi engang skal blive. Men vi ved, at når han åbenbares, skal vi blive ham lige, til vi skal se ham, som han er. Og enhver, der har dette håb til ham, renser sig selv. Ligesom han er ren, vi skal blive ham lige. Johannes ved, hvad han taler om, for han så Jesus i sin herlighed på forklarelsens bjerg. Vi skal alle forvandles, skrev Paulus i 1 Kor.
1-52 i et nu i et øjeblik, når den sidste basun lyder, 10 basunen skal lyde, og de døde skal opstå uforkrænkelige, og der skal vi forvandles i et nu i et øjeblik. Grundsproget her er værd at tænke over, i et øjeblik lig med i et atomo, det er det grundsprogsord, der bruges her. I et udeleligt øjeblik, lig med atomtid, står for min egen regning, men sådan er det oversat. Vi lever i en atomtid nu. Vi kan dele atomet i vor tid. 2 t's, 1, 7 bits, 10, når Herren Jesus åbenbares fra himlen med sine mægtige engle, med flammende ild, og bringer straf over dem. Der ikke vil vide af Gud at sige, og over dem, som ikke er lydige mod vor Herres Jesu evangelium. De skal nemlig straffes med evig undergang bort fra Herrens ansigt og fra hans vælles herlighed på hin dag, når han kommer for at vise sig herlig i sine hellige og underfuld i alle, der blev troende. 10 troet blev vort vidnesbyrd hos jer. Lad os bede Gud om profetisk lys over hans ord og lad os bede om, at vi må være beredt til hans komme, som kan ske når som helst. Lad os have den prøvede tro. De retfærdige gerninger og salvede øjne, så vi kan se. Amen.